Hej og velkommen til min præsentation af Van Gogh. Van Gogh var en hollandsk kunstner, der var født i 1800-tallet. Van Gogh er mest kendt for at skære sit øre af og give det til en prostitueret, men han var egentlig en meget dygtig kunstner. Han er rigtig anerkendt for sin skildring af følelser gennem farver. Det er ikke rigtig nogen, der har gjort før ham, men desværre har han fået det her dårlige ry, fordi han var meget maniodepressiv. Så det her med øret, og så også han begik selvmord i en alder af 37 år. Og alle de her ting, de gør så, at han ikke har han har fået bedre ry, jo længere tid der er gået, og hans kunst er blevet meget mere anerkendt, end det var dengang, fordi dengang mente man, at han var sindssyg. Men hans kunst er blevet meget mere anerkendt, jo længere hen man sådan er kommet i tiden. En af Van Goghs foretrukne farver var farven gul. Han brugte en farve, der blev kaldt kromgul. Den er lavet af blykromat og opdaget af en fransk kemiker, der hedder Louis Vauquelin i 1797. Det der er ved gul, den der kromgul han brugte, det er at den er ret mange ulemper. Den bliver oxideret og bliver meget mørk i farven jo længere tid der går, og så er den utrolig sundhedsskadelig. Der er en masse bivirkninger ved at være i kontakt med den, da den er lavet af blykromat, som er rimelig giftigt. Ja. Og en anden farve, som Van Gogh også godt kunne lide at bruge, var en farve kaldt ultramarine, som er udvundet af lapis lazuli, som er den her meget dybblå farve. I middelalderen var den her farve rigtig, rigtig dyr, fordi den er udvundet af det her mineral kaldt lapis lazuli, men man har fundet ud af at lave en syntetisk model af det, som gør, at det ikke er så dyrt igen. Ja, og så til at beskrive et billede af Van Gogh, det er et billede, jeg har valgt, hedder Stjernenat, eller Starry Night, er det bedre kendt som. Og her kan man virkelig se de blå og gule farver, som han elskede at arbejde med. Man kan se de her stjerner, som er lavet af gul, som er den her kromgul farve, som der var udvundet det her blykromat, eller lavet blykromat. Ja, og så kan man også se himlen, den er så meget blå, mange forskellige nuancer af blå. Og det er så det her pigment, der er udvundet lapis lazuli, ultramarine pigmentfarve, der er her, ja. Så ja, det var egentlig det.